Nå, hvad har vi her? Vi har et glas og en hammer. Ja, og hvad vil du gøre nu? Jeg vil prøve, om jeg kan smadre den. Kan det smadres? Ja, det tror jeg. Og det er jeg næsten sikker på. Er det lidt svært at trække vejret med den maske på? Ja, lidt. Så, skal vi gå i gang med at smadre den, eller hvad? Ja. Okay. Jeg vender den sådan her. Jeg vender den sådan her. Og så gør jeg sådan her, og så bang, så burde den smadre. Okay, så du slår ikke på den? Nej, Okay. fordi det er måske lidt farligt. Okay. Okay, Og det er ikke farligt at gøre sådan der? det er jo helt vildt. Okay. Nå, men så lad os prøve det. 3, 2, 1. Ej, fuck. Nå, lad os prøve igen. 3, Ja. 2, 1, nu. 3, 2, 1. Kom væk. Så. Det kunne godt smadres. Ja. Kunne det smadres? Ja, det kunne du godt. På en måde. Og så her ser resultatet ud. Det her, det er simpelthen et kop. Det bliver nemt at drikke af det. Vi ses en anden gang. Lad os prøve at smadre noget mere en anden gang. Prøv lige. Ja. Au. Nå, farvel.